Hol. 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 Inviter. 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 Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. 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 Flyvning. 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 Sæde. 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 Kaptajn. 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 Forsinke. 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 Færdsætte. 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 Tårn. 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 Holde. Holde. Inviter. Inviter. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. Skov. Flyvning. Flyvning. Sæde. Sæde. Kaptajn. Kaptajn. Forsinke. Forsinke. Færdsætte. Færdsætte. Tårn. Tårn. Langt. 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 Afgå. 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 Var. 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 Ønske. Ønske. Ønske.
Ønske. Port. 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 I udlandet. I udlandet. I udlandet. I udlandet. Fly. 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 Bestyrelse. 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 Bundet. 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 Krydret. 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 Langt. Langt. Afgår. Afgår. Vare. Vare. Ønske. Ønske. Port. Port. I udlandet. I udlandet. Fly. Fly. Bestyrelse. Bestyrelse. Bundet. Bundet. Krydret. Krydret. Udlænding. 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 Frihed. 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 Afstand. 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 Bygger. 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 Trykke. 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 Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. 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 Bild. Bild.
Bild. Bild. Auffall. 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 Genbrug. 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 Udlænding. Udlænding. Frihed. Frihed. Afstand. Afstand. Bygger. Bygger. Trykke. Trykke. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. Gemme. Bild. Bild. Affald. Affald. Genbrug. Genbrug. Udtryk. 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 Badeværelse. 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 Låne. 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 Leder. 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 I stedet. I stedet. I stedet. I stedet. Procent. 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 Børste. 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 Hæler. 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 Jord. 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 Østlig. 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 Udtryk. Udtryk. Badeværelse. Badeværelse. Låne.
låne, leder, leder, i stedet, i stedet, procent, procent. Børste. Børste. Hælder. Hælder. I jord. I jord. Østlig. Østlig. Behagelig, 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 behagelig. Flyselskab, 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 flyselskab. En vej, en vej, en vej, en vej. På grund, på grund, på grund, på grund. Hanen, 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 hanen. Forventer, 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 forventer. Kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor. Imponerende, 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 imponerende. Kyst, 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 kyst. Ingen af dem, ingen af dem, ingen af dem, ingen af dem. Behagelig, behagelig. Flyselskab, flyselskab. En vej, en vej. På grund, på grund. Hanen, hanen. Forventer, forventer. Kæmpe stor, kæmpe stor. Imponerende, imponerende. Kyst, kyst. Ingen af dem, ingen af dem.
græs, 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 får, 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 får. Kalender, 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 kalender. Gud, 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 Gud. Undre mig, undre mig, undre mig, undre mig. Fejl, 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 fejl. Venskab, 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 venskab. Gave, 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 gave. Indsats, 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 indsats. Ærlighed, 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 ærlighed. Græs, græs, får, får, kalender, kalender, Gud, Gud. Undre mig, undre mig. Fejl, fejl. Venskab, venskab. Gave, gave. Indsats, indsats. Ærlighed, ærlighed. Skat, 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 skat. Problemer, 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 problemer. Ærlig, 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 ærlig. Blæse, blæse, blæse,
Blæse. Banke. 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 Sjæl. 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 Ked. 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 Tilgive. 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 Hjerte. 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 Stof. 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 Skat. Skat. Problemer. Problemer. Ærlig. Ærlig. Blæse. Blæse. Banke. Banke. Sjæl. Sjæl. Ked. Ked. Tilgive. Tilgive. Hjerte. Hjerte. Stof. Stof. Utrolig. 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 Areal. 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 Øde. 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 Resultat. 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 Fylde. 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 Stilhed. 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 Dal. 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 Sprog. Sprog.
Sprog. Sprog. Måler. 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 Græsse. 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 Utrolig. Utrolig. Areal. Areal. Øde. Øde. Resultat. Resultat. Fylde. Fylde. Stilhed. Stilhed. Dal. Dal. Sprog. Sprog. Måler. Måler. Græsse. Græsse. Formodet. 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 Smuk. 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 Frugtbar. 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 Derfor. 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 Ferie. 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 Organisation. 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 Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hel. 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 Hoppe. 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 Tælle. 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 Formodet. Formodet. Smuk. Smuk. Frugtbar.
frugtbar. Derfor. Derfor. Ferie. Ferie. Organisation. Organisation. Gør ondt. Gør ondt. Hel. Hel. Hoppe. Hoppe. Tælle. Tælle. Krukke. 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 Forhindre. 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 Fast. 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 Spejl. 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 To. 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 Halt. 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 Krig. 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 Kvarter. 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 Ende. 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 Behandle. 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 Krukke. Krukke. Forhindre. Forhindre. Fast. Fast. Spejl. Spejl. To. To. Halt. Halt. Krig. Krig. Kvarter. Kvarter. Ende. Ende. Behandle. Behandle.
Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Spøgelse. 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 Høst. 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 Fejre. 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 Siden. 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 Sti. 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 Traditionel. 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 Vækst. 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 Bed. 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 Vestlig. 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 Tro på. Tro på. Spøgelse. Spøgelse. Høst. Høst. Fejre. Fejre. Siden. Siden. Sti. Sti. Traditionel. Traditionel. Vækst. Vækst. Bed. Bed. Vestlig. Vestlig. Begynde. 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 Oversvømmelse. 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 Katastrofe. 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 Jordskælv. Jordskælv. Jordskælv.
Jordskælv. Vind. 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 Klippe. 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 Stadig. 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 Aske. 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 Ødelægge. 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 Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Begynde. Begynde. Oversvømmelse. Oversvømmelse. Katastrofe. Katastrofe. Jordskælv. Jordskælv. Vind. Vind. Klippe. Klippe. Stadig. Stadig. Aske. Aske. Ødelægge. Ødelægge. Bryde ud. Bryde ud. Aftensmad. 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 In. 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 Begrav. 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 Onten. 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 Batteri. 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 Velgørenhed. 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 Uhyre. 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 Komplet. Komplet.
komplett, komplett, fremtid, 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 fremtid. Træt, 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 træt. Aftensmad, aftensmad. In, in. Begrav, begrav. Ånden, ånden. Batteri, batteri. Velgørenhed, velgørenhed. Uhyre, uhyre. Komplet, komplet. Fremtid, fremtid. Træt, træt. Køer, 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 køer. Følelse, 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 følelse. Hastighed, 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 hastighed. Skubbe, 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 skubbe. Kontroller, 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 kontroller. Koste, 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 koste. Vinge, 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 vinge. Betale, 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 betale. Århundrede, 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 århundrede. Handling, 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 handling. Køer, køer. Følelse, følelse. Hastighed,
hastighed. Skubbe. Skubbe. Kontroller. Kontroller. Koste. Koste. Vinge. Vinge. Betale. Betale. Århundrede. Århundrede. Handling. Handling. Verden. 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 Bid. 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 Blæve. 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 Blandt. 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 Gammel. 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 Maskine. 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 Mål. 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 Mysterium. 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 Engel. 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 Grav. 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 Verden. Verden. Bid. Bid. Blæve. Blæve. Blandt. Blandt. Gammel. Gammel. Maskine. Maskine. Mål. Mål. Mysterium. Mysterium. Engel. Engel. Grav. Grav.
Værktøj. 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 Værdifuld. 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 Mursten. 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 Kejser. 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 Trafik. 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 Pænevinden. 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 Jet. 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 Forsinkelse. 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 Imod. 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 Pyramide. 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 Værktøj. Værktøj. Værdifuld. Værdifuld. Mursten. Mursten. Kejser. Kejser. Trafik. Trafik. Pænevinden. Pænevinden. Jet. Jet. Forsinkelse. Forsinkelse. Imod. Imod. Pyramide. Pyramide. Yder. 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 Lufthavn. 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 Bane. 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 Alvor. Alvor. Alvor.
Alvor. Hilse. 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 Øje. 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 Endnu. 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 Dyrt. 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 Svigte. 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 Kultur. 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 Yder. Yder. Lufthavn. Lufthavn. Bane. Bane. Alvor. Alvor. Hilse. Hilse. Øje. Øje. Endnu. Endnu. Dyrt. Dyrt. Svigte. Svigte. Kultur. Kultur. Lignende. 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 Ensom. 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 Stjæle. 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 Kylling. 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 Perfekt. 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 Realisere. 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 Enten. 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 Selvom. Selvom.
Selvom. Selvom. Træner. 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 Retning. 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 Lignende. Lignende. Ensom. Ensom. Stjæle. Stjæle. Kylling. Kylling. Perfekt. Perfekt. Realisere. Realisere. Enten. Enten. Selvom. Selvom. Træner. Træner. Retning. Retning. Pol. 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 Strøm. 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 Rut. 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 Serie. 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 Tabe. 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 Antyder. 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 Lystig. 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 Diamant. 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 Selvom. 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 Topmøde. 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 Pol. Pol. Strøm. Strøm. Rut.
Rut. Serie. Serie. Tabe. Tabe. Antyder. Antyder. Lystig. Lystig. Diamant. Diamant. Selvom. Selvom. Topmøde. Topmøde. Tromme. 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 Virkelig. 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 Genforening. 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 Adskille. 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 Forskel. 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 Handicappet. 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 Instruktør. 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 Erobre. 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 Bambus. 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 Elskede. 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 Tromme. Tromme. Virkelig. Virkelig. Genforening. Genforening. Adskille. Adskille. Forskel. Forskel. Handicappet. Handicappet. Instruktør. Instruktør. Erobre. Erobre. Bambus. Bambus. Elskede. Elskede.
grim, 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 hest, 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 hest. Teknologi, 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 langsom, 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 langsom. Dygtig, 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 bred, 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 bred. Telefon, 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 hjerne, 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 hjerne. Cord, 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 cord. Udveksle, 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 udveksle. Grim, grim, hest, hest, teknologi, teknologi, langsom, langsom. Dygtig, dygtig, bred, bred, telefon, telefon, hjerne, hjerne. Kort, kort, udveksle, udveksle, næsten, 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 næsten. At føre, at føre, at føre, at føre. Giv lov til, giv lov til, giv lov til, giv lov til. Musiker, musiker, musiker,
Musiker. Udfører. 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 Nægte. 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 Omsorg. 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 Uafhængighed. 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 Blive. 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 Konkurrence. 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 Næsten. Næsten. At føre. At føre. Giv lov til. Giv lov til. Musiker. Musiker. Udfører. Udfører. Nægte. Nægte. Omsorg. Omsorg. Uafhængighed. Uafhængighed. Blive. Blive. Konkurrence. Konkurrence. Fællesskab. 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 Stemme. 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 Kor. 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 Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. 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 Jurist. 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 Tung. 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 Meddelelse. Meddelelse.
Meddelelse. Meddelelse. Internetside. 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 Tegneserie. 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 Fællesskab. Fællesskab. Stemme. Stemme. Kor. Kor. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. Menneskemængde. Jurist. Jurist. Tung. Tung. Meddelelse. Meddelelse. Internetside. Internetside. Tegneserie. Tegneserie. Transportabel. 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 Trivielt. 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 Mil. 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 Kost. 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 Fremragende. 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 Teater. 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 Forsvinde. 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 Dem. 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 Mailing. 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 Kontor. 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 Transportabel. Transportabel. Trivielt. Trivielt. Mil.
mil, kost, kost, fremragende, fremragende, teater, teater. Forsvinde. Forsvinde. Døm. Døm. Mæling. Mæling. Kontor. Kontor. Få. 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 Postkort. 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 Erfaring. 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 Snavset. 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 Udsigt. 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 Brun. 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 Mens. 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 Blyant. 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 Bevægelse. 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 Fiktion. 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 Få. Få. Postkort. Postkort. Erfaring. Erfaring. Snavset. Snavset. Udsigt. Udsigt. Brun. Brun. Mens. Mens. Blyant. Blyant. Bevægelse. Bevægelse. Fiktion. Fiktion.
fed, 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 kuvert, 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 kuvert. Vælge, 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 vælge. Magasin, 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 magasin. Cyklus, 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 cyklus. Bibliotek, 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 bibliotek. Stige, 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 stige. Årsag, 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 årsag. Sky, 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 sky. Nuværende, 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 nuværende. Fed, fed, kuvert, kuvert, vælge, vælge, magasin, magasin. Cyklus, cyklus, bibliotek, bibliotek, stige, stige, årsag, årsag. Sky, sky, nuværende, nuværende, syd, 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 syd. Tale, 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 hyle, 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 hyle. Objekt, objekt, objekt,
Objekt. Klassisk. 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 Aftale. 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 Vrøvl. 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 Gennemsnit. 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 Temperatur. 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 Forurene. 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 Syd. Syd. Tale. Tale. Hyle. Hyle. Objekt. Objekt. Klassisk. Klassisk. Aftale. Aftale. Vrøvl. Vrøvl. Gennemsnit. Gennemsnit. Temperatur. Temperatur. Forurene. Forurene. Rapport. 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 Is. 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 Smelte. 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 Hurtig. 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 Regn. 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 Under. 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 Brænde. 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 Klima. Klima.
Klima. Klima. Effekt. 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 Niveau. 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 Rapport. Rapport. Is. Is. Smelte. Smelte. Hurtig. Hurtig. Regn. Regn. Under. Under. Brænde. Brænde. Klima. Klima. Effekt. Effekt. Niveau. Niveau. Fremstil. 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 Lav. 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 Svært. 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 Henad. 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 Tegnebog. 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 Strække. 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 Beslutte. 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 Rut. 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 Båd. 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 Hav. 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 Fremstil. Fremstil. Lav. Lav. Svært.
svært. Henad. Tegnebog. Strække. Beslutte. Rut. Båd. Hav. I søvn. I søvn. På. Tre. Håndvask. Dykke. Søl. Glas. Energi. Ventilator. Kile. I søvn. På. Tre. Håndvask. Dykke. Søl. Glas. Energi. Ventilator. Kile.
fi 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 fortælling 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 ejer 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 held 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 og række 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 misundelse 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 nord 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 grå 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 kontanter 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 fi fi fortælling fortælling ejer ejer held held og række række misundelse misundelse nord nord grå grå kontanter kontanter længe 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 ulykke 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 vend tilbage vend tilbage vend tilbage vend tilbage snyde snyde snyde
snyde, ret, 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 sind, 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 opdag, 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 forklare, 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 videnskabelig, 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 eksperiment, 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 længe, længe, ulykke, ulykke, vend tilbage, vend tilbage, snyde, snyde, ret, ret, sind, sind, opdag, opdag, forklare, forklare, videnskabelig, videnskabelig, eksperiment, eksperiment, formål, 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 et eller andet sted, et eller andet sted, et eller andet sted, et eller andet sted, svane, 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 våd, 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 tyv, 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 dommer, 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 medlidenhed, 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 bage, bage,
væge, væge, frisk, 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 frisk. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Formål. Formål. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Svane. Svane. Våd. Våd. Tyv. Tyv. Dommer. Dommer. Medlidenhed. Medlidenhed. Væge. Væge. Frisk. Frisk. Blive ved. Blive ved. Pludselig. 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 Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Rådgive. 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 Klog. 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 Mønt. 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 Klassekammerat. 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 HR. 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 Kænguru. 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 Allerede. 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 Kapital. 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 Pludselig. Pludselig. Træk vejret. Træk vejret. Rådgive.
Rådgive. Klog. Klog. Mønt. Mønt. Klassekammerat. Klassekammerat. HR. HR. Kænguru. Kænguru. Allerede. Allerede. Kapital. Kapital. Tag. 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 Grådig. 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 Til. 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 Nogensinde. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Middagerang. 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 Medlem. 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 Bageri. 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 Visdom. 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 Berolig. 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 Tag. Tag. Grådig. Grådig. Til. Til. Nogensinde. Nogensinde. Stå på ski. Stå på ski. Middagerang. Middagerang. Medlem. Medlem. Bageri. Bageri. Visdom. Visdom. Berolig. Berolig.
Nervøs. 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 Væk. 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 Lyset. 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 Synes. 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 Fængsel. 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 Sats. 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 Kryds. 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 Faktum. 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 Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på. Nervøs. Nervøs. Væk. Væk. Lyset. Lyset. Synes. Synes. Fængsel. Fængsel. Sats. Sats. Kryds. Kryds. Faktum. Faktum. Sætter pris på. Sætter pris på. Ja. Ja. Kanon. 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 General. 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 Hurtigt. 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 Sikkert. Sikkert. Sikkert.
Sikkert. Lue. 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 Borgmester. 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 Klokke. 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 Kvaksalver. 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 Fuck hele. Fuck hele. Fuck hele. Fuck hele. Vinde. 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 Kanon. Kanon. General. General. Hurtigt. Hurtigt. Sikkert. Sikkert. Lue. Lue. Borgmester. Borgmester. Klokke. Klokke. Kvaksalver. Kvaksalver. Fuck hele. Fuck hele. Vinde. Vinde. Udover. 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 Gardin. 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 Fodbold. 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 Ligge. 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 Elling. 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 Hjelm. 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 Beskyt. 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 Tapet. Tapet.
tapet, tapet, lyserød, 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 lyserød. Når som helst. Når som helst. Når som helst. Når som helst. Udover. Udover. Gardin. Gardin. Fodbold. Fodbold. Ligge. Ligge. Elling. Elling. Hjelm. Hjelm. Beskyt. Beskyt. Tapet. Tapet. Lyserød. Lyserød. Når som helst. Når som helst.